for anledningen til at være sammen med her i aften. Tak fordi I har trodset det gode sommervejr, hvor det egentlig var vejr til at sidde hjemme og grille som lidt forskelligt. Og nye vejr. Tak at I har besluttet at gå hen i missionshus for at høre Guds ord. Og det er godt. Det er rigtig godt. Men ved I hvad, jeg tænkte så, når jeg kører heroppe af, at det bedste af det hele, det er jo egentlig, at når vi er sammen her i aften, så har Jesus lovet, at han vil være sammen med os. Jesus er her. Og ved du, hvorfor Jesus er her? Ja, det kan der være mange grunde til. Jeg kender i hvert fald 3. Det første, det er, Jesus er her, fordi du er dyrebar for ham. Jesus er her, fordi du har værd. Du har værdi. Og Jesus er her, fordi han elsker dig ud over alle grænser. Det er jo rent faktisk sådan, at, og det er ikke sikkert, vi tænker så meget over sådan til daglig, men det er jo rent faktisk sådan, at når Gud ser dig, så ser han det bedste, han kan se for sit øje. Det var simpelthen. Du er helt unik for Gud. Det er derfor, han er her i aften for at være sammen med dig. Vi skal bede. Jesus, tak for det, at vi får lov til at være sammen. Sammen med dig. Tak, vi har frihed til at dele de ord med hinanden. Og trods af, at vi lever i en tid, hvor der er så mange, der bliver forfulgt. Der er så mange, der bliver slået ihjel, fordi de tror dig, Jesus. Tak, at vi har frihed til at gå hen i missionshus og være sammen med dig. Så beder jeg dig sådan om, Jesus, at du levende gør ord. Og det er det sådan om Jesus, at det vi skal være sammen om, at det må blive til glæde, til hjælp og til fred. Amen. En lille afsnit fra vores Bibel, fra Johannes Evangelie, kapitel 8. Og det er den afsnit, der til overskrift har verdens lys. Jeg har nu skrevet en overskrift, der er for Jesus livets lys, men det er det samme. Og der står, der talte Jesus til dem og sagde, jeg er verdens lys. Den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørket, men have livets lys. Der sagde farisæerne til ham, du vidner om dig selv, og dit vidnesbyrd er ikke gyldigt. Jesus svarede, selvom jeg også vidner om mig selv, er mit vidnesbyrd gyldigt, for jeg ved, hvor jeg er kommet fra, og jeg ved, hvor jeg går hen. Men I ved ikke, hvor jeg kommer fra, eller hvor jeg går hen. I dømmer efter det ydre. Jeg dømmer ingen. Men selvom jeg også dømmer, så er min dom sand. For jeg er ikke alene, men faderen, som har sendt mig, er med mig. Og i jeres egen lov står der skrevet, at et vidnesbyrd fra 2 mennesker er gyldigt. Jeg vidner om mig selv, og om mig vidner også faderen, som har sendt mig. De spurgte så, hvor er din far? Jesus svarede, I kender hverken mig eller min far. Kendte I mig, så kendte I også min far. Disse ord talte han ved tempelblokken, da han underviste på tempelpladsen. Men ingen greb ham, for hans time var endnu ikke kommet. Gud havde mistet noget, der var værdifuldt for ham. Han havde mistet dig og mig, ja hele verden. Og om os siger han,
Du er dyrebar for mig, har værdi, og jeg elsker dig. Og ved I hvad? Det er altså en værdi, der kan måles i kroner og øre. Det er altså noget, der kan gøres op, ligesom vi normalt gør ting op. Jeg har hørt her for nylig om et ægtepar over i USA, der havde fundet nogle guldmønter. Og straks hvor de vurderede, jeg kan ikke huske, hvor mange millioner det var, de var værd. Og det håber vi da, det er fint for dem. Men når Gud skal gøre de værdi op, så er det ikke i kroner og øre. Nej, for du er langt, langt mere værd end det. Men han mistede os ved, og hvis du havde fortsat lidt derom i første Mosebog, så ville vi have kommet til, han mistede os ved, at vi syndede imod ham. Og jeg siger, at synd skiller fra Gud. For sagen er jo den, at dengang Gud han tog Adam og Eva ved hånden og førte dem ud af paradiset, der kom de fra lyset. Og så blev de ført ud i mørket. Det er den kendsgerning, som vi alle sammen er en del af. Og ved I hvad? Det kunne Gud simpelthen ikke arve med. Det kunne Gud ganske enkelt ikke tåle at se. At hele hans skabte verden skulle blive djævelens bytte. Og derfor så satte Gud en redningsaktion i gang. Hans kærlighed var så stor og er så stor, at han satsede alt for at finde os. Og ved I hvad, nu har det været fint for Gud, hvis han kunne lede efter os i lyset. Det var jo fantastisk, hvis Gud han kunne give sig til at lede hjemme i himlen. Ja. Men det kunne han jo ikke, for der var vi jo ikke. Vi var jo ikke i lyset. Det får man til at tænke på en lille historie, som jeg har hørt for mange år siden, sandhedsværdien af, den skal være usagt. Men det var en mand, der gik hen under en lygtepæl. Han gik sådan ligesom, han ledte efter noget. Og så kom der en ældre ægtepar forbi, og så sagde jeg, konen, har du tabt noget? Ja, det havde han. Han havde tabt hans gadedørsnøgle. Og det var noget skidt. Og konen, hun sagde, jamen det skal vi da lige hjælpe med at finde, og de gav sig til at lede. Og de ledte længe, men de fandt ikke noget. Så siger hun, er du sikker på, at det er her, du har tabt? Nej, det var godt nok ikke her, men det var derhen. Men der var så mørkt, der kunne han ikke finde den. Det ville være fint, hvis Gud han kunne lede af os i lyset. Men det kan han ikke, for vi er der ikke. Vi var der ikke. Derfor måtte Gud komme ind i dit og mit mørke for at lede. Redningsaktionen blev iværksat. Johannes 3,16 siger, for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Og så fortsætter vi det. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Den, som tror på ham, dømmes ikke. Men den, der ikke tror, er jo allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enbårne søns navn. Og det der er dommen, at lyset er kommet til verden, og menneskene elskede mørket frem for lyset, fordi deres gerninger var onde. For enhver, som øver ondt, hader lyset og kommer ikke til lyset, for at hans gerninger ikke skal afsløres. Men den, der gør sandheden, kommer til lyset, for at det skal blive åbenbart, at hans gerninger er gjort i Gud. Og vi kan læse i vores tekst, at Jesus kom til sine egne,
men hans egne tog ikke imod ham. De skriftkloge og farisæerne tog ikke imod ham. De lod ikke det skinnende lys komme ind i deres liv. Nej, for de elskede mørket frem for lyset, fordi deres gerninger var onde. Og en eller anden sag, så ønskede de at leve i deres af synden for mørket tankegang. De vandrede i mørket. Og det er fordi de vandrer i mørket, at de stiller spørgsmålstegn ved Jesus. Det er derfor, at de stiller spørgsmålstegn ved ham, som er vej. Ikke bare sådan en vej af mange, men selve vejen. Det er derfor, at de stiller spørgsmålstegn ved ham, som er sandhed. Og det her, det er heller ikke bare en sandhed af mange, men selve sandheden. Og de stiller spørgsmålstegn ved ham, som er livet. Ved I hvad? Det er der også mange danskere, der gør. Det er der. De vandrer i mørket. Og det er også derfor, vi så gerne vil nå dem. Den hilsen fra Jesus, som er det eneste, der kan føre fra mørket til lys. Alle, som ikke tror på Jesus, alle, som ikke har taget imod Jesus som frelser og herre, vandrer i mørket. Så læser vi, således elskede Gud verden. Og ved I, hvad det er? Det er fuldstændig fantastisk. Det er en kærlighed så fantastisk og så uendelig. Gud elskede verden. Her er der gerne indskyde. Akkurat den skal nødt forstå, hvis Gud elskede jer. Ja, I ser der sådan det forladelige ud og rart på den sags skyld. Men der står jo altså her, at Gud elskede verden. Den onde, hadefulde, gudløse, syndende verden. Den verden, som ikke havde andet foran sig, end den evige fortabelse i helvede sammen med Satan og hans engel. Gud elskede verden. Og ved du hvad? Guds kærlighed er uden grænser. Jeg tænker sådan, jeg har samtidig tænkt, det I har. Men jeg har samtidig tænkt, der må der være en grænse. Har jeg aldrig hørt den tanke, når I sådan har tænkt ud af eget liv? Der må der være en kant. Der må der være en grænse for, hvordan Gud han kan holde mig ud. Sådan tanker har jeg samtidig godt. Men jeg kan sige her i aften, Guds kærlighed er uden grænser og uden ende. Jeg læste her for noget tid siden, og det kan også godt være, at I har læst i Missionstidene. En lille sådan, der var sådan en lille stykke, som jeg synes faktisk, det var rigtig godt. Det handlede om en arabisk ørkensjejk. Han var på bustur. Og den her bustur, der skulle de besøge verdens største vandfald, Niagara-vandfald. Og den her ørkensjejk, det lever ligesom i navn, han kom jo fra et ørkenland. Og han vidste jo om nogen, at vand var vigtigere end alt andet. For han vidste jo, at uden vand, intet liv. Og derfor, dengang de kom ned til vandfald, så blev han fuldstændig fascineret. Han stod bare og stirrede op
og måbet. Helt henfolden i tanker og dyb undren. Og så da rejseselskabet skulle videre, sådan som de aftalte, så var oliesjak, så var han ikke kommet. Han var ikke kommet tilbage. Og rejselæger, han var så nødt til at gå hen og se efter ham. Og der stod han stadigvæk og stiger op over vandfald. Så sagde han der, vi får altså nødt til at komme nu, fordi at hvis vi skal nå det der program sat i dag, så skal vi køre nu. Nej, jeg vil gerne lige blive her, så længe at det holder op. Og ved du hvad, så må der rejse det, og sige det, ligesom det var. Jamen, det holder ikke op. Det holder aldrig op. Sådan er Guds kærlighed. Det holder aldrig op. Og jeg kan garantere jer for en ting, selvom Niagara-vandfaldet skulle holde op med at give vand, så ændrer det intet ved Guds kærlighed. Jamen, kan det nu passe, Gud? Kan det være rigtigt? Kan det virkelig være rigtigt? Ja, det kan. Og grunden er, at nådens, kærligheds og tilgivelsens flod har sit udspring i Jesu fuldbragte værk på korset. Det er fantastisk. Det er det. Jesus kom til jord julenat, og med ham kom lyset. Lyset er kommet til verden. Han er verdens lys. Han fandt os, fordi han var villig til at gå ind i vores mørke. Og her vil jeg godt lige indskyde, at jeg altid var kristen. Jeg var opvokset i hjem og i søndagsskole og alt det hele. Gik også til møde dengang jeg var ung. Så var der nogle år af mit liv, som blev helt anderledes. Og de blev faktisk sådan, at for at sige, at når folk så mig, så tænkte de, han er uden for den pædagogisk rækkevidde. Han er chanceløs. Jeg kender kun to, som jeg ved, der helt bestemt tænkte anderledes. Det var min mor, det var min far. De blev ved med at råbe til Gud, frels ham. Og jeg fik lov til at opleve, hvordan Jesus kom ud i mit mørke og mødte mig der, hvor andre ingen mulighed så. Og hvis ikke Jesus var kommet ud i min mørke, og jeg aldrig blev fundet. Har Jesus fundet? Der er mange mennesker, der befinder sig bedst i mørket. Der er også mange mennesker, som ikke helt forstået, at det er mørket, de befinder sig i. De har heller ikke helt forstået, at Jesus kom med lys. Det er hvordan du har det med. Men jeg vil gerne sige her i aften, hans lys er kraftig nok til at finde dig i dit mørke. Og det er nemlig så fantastisk, at uanset hvorhen du befinder dig i forhold til Jesus, uanset hvordan din situation er, så kan han finde dig.
er lige en lille mand, og det er, hvis du gemmer dig for ham, så står han magtesløs. Og der er mange mennesker, der prøver at gemme sig for Jesus. Og ved I hvad? Det er jo lidt ligesom en strus, der stikker hovedet ned i busk, og så tror at der er nogen, der kan se. Ja. Det er jo rent faktisk lige så tåbeligt. Fordi Gud ser alle. Der er jo intet, der er skjult for Gud. Alt lever åbenbart for ham. Og nu kommer det. Det er så utroligt. Han ikke bare kender os. Han ikke bare ser os. Men han elsker os på trods af det, han ser. Redningsaktionen er i gang, og han leder efter os, kalder på os. Og når det er sådan, så er det jo egentlig lidt vigtigt at vide, hvad er det, Jesus vil? Hvad han vil os? Hvad er hans hensigt med at lede efter os? Hvad er hans hensigt med at kalde over os? Han kalder dig, selvom han kender dig. Og ved du hvad? Jesus kender alt. Jeg er overbevist om, næsten overbevist om, at du godt en gang imellem kan have et sådan. Det er godt andre ikke ved, hvordan det er herinde i mig. Jeg tror godt, du kender det der med, at det vil være ubehageligt. Rigtig ubehageligt. Det kender Gud. Og så prøver du at høre. Alligevel vil han have dig. Fordi han ønsker at flytte ind i dig og bo i dig. Han ønsker at bo ved troen i dit hjerte. Han ønsker at oplyse dit mørke hjerte. Han ønsker at give dig nåde for synd. Han ønsker ikke gebyt. Han får synden. Du får nåde. Ja, han ønsker at give dig liv for det. Og hvor kraftig Guds lys er, det er der mange eksempler over i vores Bibel, og vi skal dvæle blandt så bare lige en enkelt her i aften. Og det er taget fra Paulus' forsvarstale til Agrippa i Apostlenes Gerninger. Vi ved jo, at Paulus han var stor modstander af Jesus. Vi ved jo, at han gjorde alt, hvad han kunne for at bekæmpe de kristne. Og også for at bekæmpe Jesus. Han gjorde alt, hvad han kunne for at få dem fængslet og få dem henrettet. Det var ikke så svært, at han var frygtet af de kristne. Det var han. Og så herover for kong Agrippa, så siger Paulus, fortæller han, at han var på vej til Damaskus. Så siger han, Apostlenes Gerninger 26:13, undervejs, konge, så jeg midt på dagen, eller midt om dagen, et lys fra himlen, stråle om mig og mine ledsager. Et lys med stærkere glans end sol. Her møder Paulus Jesus som verdens lys.
Hvad gjorde det ved ham? Det forvandlede ham fuldstændig og aldeles. For fra at være en forfølger af kirken, så blev Paulus jo et kæmpe redskab i Guds hånd. Og han kom til at lede utallige mennesker fra mørke til lys, fra satans magt til Gud. Verdens lys, Jesus, formår ganske enkelt alt. Og derfor kan Jesus også sige i vores tekst, den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørket. Og ved I hvad? Lyset er jo uundværligt for os, for uden lys, intet liv. Og så læste vi også i vores tekst, at da Jesus talte til dem ved tempelblokken, blev han ikke pågrebet. Og det var jo ikke, fordi de ikke gerne ville. Det var ikke, fordi de ikke gerne ville Jesus til livs, for det ville de. De vendte sådan set bare under rette anlæg. Men han blev ikke pågrebet, og det gjorde han ikke af den simple grund, at hans gerning på det tidspunkt ikke var fuldført. Jesus den hellige, den rene, den syndfri, Guds egen søn, måtte gøres til synd for os. For det. Jesus måtte blive en forbandelse. Og det blev han på korset, da Gud lod hele verdens synd knuse ham. Jesus hang på korset i mørke og råbte, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Gud forlod ham. Gud forbandede ham. Gud kastede ham i fortabelse, for at du og jeg kunne slippe fri af dom og forbandelse. Og så derude i mørket, så hører vi Jesus råbe, det er fuldbragt. Det er fuldbragt. Altså, redningsaktionen var fuldført. Redningsaktionen var til endebragt. Og det gjorde Gud troværdig ved at lade Jesus opstå fra de døde. I mødet med Jesus, der får vi lyset og livet ind i vort hjerte. Så ser vi, at Jesus er det enestående og det endegyldige lys. Det er han. Og vi må følge Jesus og nyde godt af det lys, han ønsker at være for os. Det vil sige, at vi må tro på ham og leve i retfærdighed. For så gælder, den der følger mig, skal aldrig vandre i mørket, men have livets lys. Nu er det sådan, at lys, det har med at afsløre. Det har det altså. Jeg kan huske, der var en fredag middag, det var en fredag ved frokosttid, hvor vi er med ved den konen, og vi så, at vi kunne frokost. Og hun havde meddelt, at nu når vi kom over middag, så skulle vi i gang med rengøring. Og formodentlig som jeg var, så sagde jeg med, at jeg tror, vi springer over her til weekend, fordi ja, det ser jo godt ud. Der er jo simpelthen, der er når jeg kommer her, det er kendt betagelse. Og vi så og spiste videre, og så kom der solen op, så mødte om i vest, at det stråler, de kunne komme ind af vinden. Ja.
I ved jo, så var jeg sandelig nødt til at sige, at vi kan godt finde kost og spand og det hele frem, fordi at, det er så faktisk værd ud, når sådan lige påstod. For så er det. Lys afslører, lys viser det, som vi ikke kan se uden lys. Sådan er det. Jeg tror, at det er derfor, der er mange, der er bange for at lukke op for det guddommelige lys. Ved I hvad? Det var også dengang Jesus kom og fandt mig. Uden angst. Det var. Og ved I hvorfor? Fordi jeg var overbevist om, at når Jesus så, hvad der befandt sig derinde, så ville han vende sig op og gå sin vej. Det gjorde Jesus ikke. Men i det lys, der ser vi, hvordan sandheden er om os. Og så er der noget, der kan komme til at gå op for os. Og det er, som der står i Johannes brev, at hvis vi vandrer i lyset, ligesom han er i lyset, så har vi fællesskab med hverandre. Og Jesus, hans søns blod, renser fra den synd. Hvis vi sagde alt til Jesus, ligesom det er. Hvis vi vandrer i lyset, så har vi fællesskab